her er Rinkis regnponchoen af genanvendt plastik, og den er super praktisk, fordi man kan tage den med sig i den her lille lomme, som er dens egen forlomme. Der ligger en vejledning på hjemmesiden til, hvordan man pakker den ind, men jeg prøver lige at lave en video også, for det kan være nemmere at se på videoen. Det du skal er at folde den sammen, så den bliver den her størrelse, og så vrænger du lommen ud over. Så folder vi den ned på midten her, i samme bredde som lommen. Ja. Og det samme med denne her side, samme bredde som lommen. Og hætten. Og så skal den her op til lommestørrelse og til lommestørrelse. Og nu kommer det en tricky del, fordi vi skal have den her ned i. Og det vi gør er, at jeg stikker hånden ind i lommen og tager fat i hjørnet, og så vrider jeg den rundt. Ind og fat i hjørnet og vrider den rundt. Så. Så den bliver ligesom pakket ind i sig selv, og så kan jeg knap den her. Og tage den med sig.